Sofiebadet er en gammel badeanstalt. Den er fra 1909. Der er flere badeanstalter rundt omkring i København, men Sofiebadet er den eneste, der er åben nu. Hvis man kommer til Sofiebadet for at få kurbad, så kan man nyde saunaen. Der er et japansk trækar med 42 grader varmt vand i, som virkelig er med til at rense kroppen igennem. Vi har også et koldvandskar, så man kan vekselbade mellem sauna og det kolde vand. Og så har vi mulighed for, at man kan tage urtekarbad, enten i det gamle porcelænskar fra 1909, der står inde i kvindeafdelingen, det gamle kvindebad. Eller man kan tage det i vores kobberkar, der står inde i herrebad, det gamle herrebad. Hvis man kommer i Sofiebadet for at få en hammam-skumbehandling inde i vores tyrkiske hammam, så klæder man om, og så får man noget, der hedder en pestemal, og det er sådan et klæde, som minder om en sarong, men det er så tyrkisk navn, det er pestemal. Og det er til at have rundt om kroppen. Så man behøver faktisk ikke at have noget med, når man kommer i Sofiebadet. Man kan komme lige fra arbejde, uden at have en stor sæk med alle mulige remedier. Det første, man så gør, når man er klædt om, det er lige at bruse af. Og så skal den, der skal have massage, eller de, der skal have massage, man kan få 2 af gangen inde i hammammen. De skal ind i saunaen og sidde og blive varmet godt op. Og bagefter så kalder vores massør så på dem og hjælper dem eller viser dem vej ind i hammammen, hvor de så ligger på et skumleje oven på den her varme marmorsten. Så får man det blødeste, dejligste olivensæbeskum hen over hele kroppen, sådan en stor dyne af sæbeskum. Og så får man noget, der hedder sæbemassage, hvor de her sådan pudevorslignende poser, man laver sæbeskum med, de bliver trukket hen over kroppen. Og derefter så bliver man skrubbet med noget, der hedder en kese. Det er sådan en handske, oprindeligt lavet af gedehår. Og det er sådan, man lige får rapset den gamle hud af. Først så bliver huden bliver opløst i det her sæbebad. Hvis man vil supplere lidt op, så kan man få en muddermaske på hele kroppen. Og mudderet er fra det døde hav, og det er fyldt med mineraler og skønne sager, der så bliver tilført huden, som nu er helt ny, og alle porerne er åbne og modtagelige. Når man så er færdig, så er man faktisk ret færdig og endelig faldet til ro, og så er det rart lige at sidde inde i herrebadet, få en kop te og høre på vandet risle og lige vende sig til, at man er landet igen. En af de fine ting ved Sofiebadet er, at det er et utroligt smukt sted, og vi har fået en lokal kunstner, Lone Arndal, til at udsmykke både med træsnit på de døre, der er, glasdøre, der er med ætsninger, og så også herude i vores lille fordelingsgang, midtergang her, med nogle mosaikudsmykninger, hvor der står bad på alverdens sprog. For vi er vældig internationale. Vi elsker både Christianshavner og hele verden.